Hej til YouTube, velkommen til en ny video. Dengang så skal vi reagere til endnu en ny filmtrailer. Eller, det er faktisk ikke en film, det er en serietrailer. Det er nemlig Marvel Studios Moon Knight. Så det skal nok være interessant. Der har været meget hype omkring denne her serie her. Og jeg tror vist også, det er den første Marvel-serie, hvor karakteren ikke rigtig har været med i de tidligere Marvel-film. Nu, så det nu er en helt ny karakter, vi får at se i den her serie for første gang, så det skal nok blive meget interessant, og så går jeg ud fra Moon Knight, han måske ender med at være en af de kommende Marvel-film på et eller andet tidspunkt, måske får han sin egen solofilm på et tidspunkt med. Så det skal nok blive spændende. Den er på nummer 8 hot lige nu, så og den har 22 millioner visninger sådan på 2 dage, så det er jo meget vildt. Så der er virkelig meget hype omkring det, så det skal nok blive spændende. Og inden vi går i gang med at reagere, så vil jeg lige sige undskyld lige med lyset her, fordi at jeg ved ikke lige helt, hvorfor mit lys gør, så det er nok fordi, det er ved at være sådan halv sent på aftenen og sådan nogle ting, og så er det meget mørkt, og så er lyset mere vildt, end det plejer. Jeg ved det ikke helt, så undskyld, hvis lyset ser lidt mærkeligt ud sådan fra bagved. Jeg har prøvet at se, om jeg kan ændre lidt på det, men det kunne jeg så desværre ikke. Så det må lige bære over ved mig. Så hvis I synes, det er lidt mærkeligt, jeg undskylder, men forhåbentlig så kommer det ikke lige igen lige i forløbet, eller så kommer det ikke så frem så tit. Jeg ved heller ikke helt, om det er en tegn på, at jeg skal have mig nyt webcam, fordi det der, fordi webcam også er ved at være noget, halvgammelt noget, så I don't know. Men jeg tror i hvert fald bare, at vi skal gå i gang med at se den her trailer her, og traileren den er næsten 2 minutter lang, så det skal nok blive interessant. Så jeg tror lige, vi ser den cirka i midten, tror jeg, den er der. Og så går vi der ellers bare i gang. Hello and welcome to Staying Awake. I have a sleeping disorder. I can't tell the difference between my waking life and dreams. Hello and welcome to Staying Awake. Damn. In my mind, I think I'm losing it. Yeah. We'll catch you on. You're bloody useless. Yeah. Stevie. Steven. I can't tell the difference between life and dreams. Damn. Uh-oh. Thank you. Lost the contact lens. Hope you find it. Thanks. To March, yeah. Creepy. Yeah. Oh my god, you're alive. What's wrong with you, Mark? Why did you call me Mark? It must be very difficult. The voice in your head. Shut up! There's chaos in you. Yeah. Oh, for hell. Embrace the chaos. Yeah. Damn. Oh yeah, Moon Knight. 30 marts. Okay. Ser mega vildt ud. Så det skal nok blive meget spændende at se, det lover godt. Jeg kommer også lige i tanke om, hvad jeg mener med den første Marvel-karakter, der har fortsat et Disney Plus show, som der ikke har været med i tidligere Marvel-film. Jeg mener, sådan en del af MCU, kommer jeg lige i tanke om, jeg skulle sige, for jeg ved godt, der har været, hvad hedder det, Daredevil og The Punisher og The Defenders, men jeg ved ikke helt, om de tæller som en del af det MCU, for jeg tror, at det var meningen, de skulle være i deres eget univers, og så, ja, nu er det så begyndt at blive en del af MCU i hvert fald, af Daredevil og Kingpin i hvert fald, så. Men det ser da meget spændende ud, det lover meget godt. Lidt kaos og sådan nogle ting. Der er vist også nogen, der har comparet Moon Knight til Batman, selvom jeg tror, at
der er lidt forskel på dem, udover selvfølgelig, at jeg tror, Moonlight han er mere sådan magical, eller hvad man kan sige. Hvad hedder det? Spiritual, eller hvad man kan kalde det. Og så tror jeg måske også, han er lidt mere superkraftig, hvor mod Batman, han har meget mange penge. Og det tror jeg ikke med ham, der spiller Moon Knight, har. Det virker bare, som om han har masser af søvnproblemer. Men det skal nok blive vildt. Det ser meget spændende ud. Det virker også til at være lidt, lidt spooky i det. Så det skal nok blive interessant. Og så specielt se, hvorhenne det ligger i den her nye fase MCU, vi er i gang med. Det kunne i hvert fald være spændende at se ham dukke op i sådan lidt på det store lærred på et tidspunkt. I hvert fald enten som en... Jeg ved ikke, om man kan kalde det crossover, eller i hvert fald, hvor han er sådan lige hurtigt med. I en af filmene, hvor han hjælper... Nu ved jeg så ikke helt, om han er en superhelt. Det går lidt ud fra, han er. For at hjælpe nogen, for eksempel Spider-Man, eller... Ja, nu spørger jeg bare lidt navn ud her. The Guardian of Galaxy, eller nogle andre. Så ja, det bliver i hvert fald spændende at se med eventyret i hvert fald, og så... Kan det jo også være, at han får sin egen lille solofilm, som der kommer på det store lader. Det kunne også være rimelig fedt nok at se. Sådan efterfølgerne af serien, eller et eller andet, eller... Eller hvis han nu lige hurtigt var med i en af de andre Marvel-film, så kan det være, det kan være efterfølgende af den eller andet. Men det glæder mig meget til at se. Jeg er allerede godt i gang med at catch up med Marvel-serien. Jeg har fået set Wonder Vision, den blev jeg færdig med for lang tid siden. Loki-serien blev jeg færdig med også. Ikke så for lang tid siden Falcon og Winter Soldier blev også færdig med det, sådan med at være, jeg tror det var, hvad var det, slutningen af sidste år, jeg blev færdig med den. Og så er jeg næsten også lige blevet færdig med What If, så jeg mangler vist kun Hawkeye, så. Så ja, jeg er godt i gang med at blive catch up med serien, i hvert fald, så kan den næste jo være Moon Knight, så. Jeg er ikke helt bagud, selvom jeg ved ikke helt hvor meget de har sådan en connection endnu, i hvert fald med Moon Knight og de andre, hvad hedder det, Marvel-serie og film, men det skal nok blive vildt. Jeg glæder mig i hvert fald til, at du får den set, så. Men som sagt, så tror jeg, at vi stopper for den her gang, så. Så hvis I kunne lide videoen, så giv en gerne en like. Og subscribe også, hvis I kunne lide videoen, og så tjek også gerne mine andre videoer, selvfølgelig. Jeg har socialt med nede i beskrivelsen, hvis du følger mig der. Ellers, så er det ikke så meget andet end at sige tak, fordi I så med, og jeg håber, vi ses igen i min næste video, så. Hi, hi.